gruppen Suspekt er kendt i hiphop-kredse for deres rå og vrede tekster. Deres aggressive tekster i et sprog, der er alt andet end stuerent. Lige på hjemmebane i Albertslund, hvor medlemmerne af bandet er vokset op sammen. Mine damer og herrer, du lytter til ATP TV. Mit navn er Atul, selvfølgelig bekendt. Det er godt. Det smager ikke godt. Med den nye CD, Ingen Slukker The Stars, er Suspekt fanget anmeldernes opmærksomhed. Jeg kører. Henning! Helt ny og spændende video her fra Suspekt. Jeg er fandme glad for det. Det var fandme, det var været vidne til Ragnarok, altså kærlighed. Du lytter til P3 Live en lørdag aften. Du skal se med Suspekt og Melted i forbrændingen i Albertslund.